går den altså ikke længere. Smukfest slutter i dag, men der er stadig masser af fede ting at se på festivalpladsen. Velkommen til Søndagsguiden. Hvis du også er ved at være træt af varm leverpostej og tørt rugbrød, så kom ind på pladsen, der er så stadig masser af lækker tømmermandsmad. Selvom det er søndag og smukfest er ved at være slut, så skal du altså ikke snydes for de sidste kunstnere, som går på bøgescenen. Kl. 13.30 går C.V. Jørgensen på, og kl. 21.30 slutter Rasmus Seebach det hele af. Det er lige her på bøgescenen. Gå ind og tjek appen for transportmuligheder her hjemmefra, og husk nu alle jeres ting og rydde op efter jer selv.